er min eneste mission i livet, det er Twilight Zone. Fint. All I want for Christmas. Vi skal lige en gump her. Ja. Kan forbi til du. Vi gør det. Ja. Vi dropper the bomb. Dropper en gump her. Vi demolisher broen. Ja. Hvor mange skud er det? Fire, gør? Jo. Fire, ja. Var der en på broen? Jeg kan ikke komme om det. Er du bilen herovre? Jep. Vil du ikke have sparkbrugtid? Jeg tager den lige. Gør du bare. Der var kun den sikre side. Du er klar til at køre. Jeg går ned og campe hernede ved broen. Er der sådan et lille sted, hvor man kan sidde? Jep. Jeg stiller mig op i tårnet. Hvad gør du? Det var fucking godt lige her. Vagttårnet. Så kan de bare komme ud. Så er du bare på vagt? Ja. Skyd den, når der kommer nogen, så jeg er klar til at skyde den. Ja, det skal jeg. Jeg har ikke lige set nogen endnu. Der kommer en bil nu. Gør du det? Der er begge to i. Hvis du skyder den der på det rigtige tidspunkt, så har du... Det er lige når de kører forbi den. Ja. Sådan der! Fuck, var det godt spillet. Wreck boys! get motherfucking wrecked boys! How you like the motherfucking trap boys? How you like it? Det er godt spillet, dude. High five. High five. High five. High five med shotgun. Hvordan laver man high five? Oh shit! High five. High five med shotgun. Hold kæft, det skal highlightes det der. Det var fucking...